Hej alle sammen derude, og velkommen til den her video. I dag der er det, vi skal lave et genbrugshaul. Og sorry, jeg ser lidt træt ud. Jeg har virkelig bare slagget hele dagen. Og nu er de her fucking softboxes, der bare lyser ind på mig. Jeg bare har været totalt underground og set tv. I kender de der dage, hvor man ikke overgår en skid. Altså, det er sådan virkelig sådan, jeg har det i dag. Men jeg tænker, du hvad? I'm the move for filming. Jeg havde lige brug for at vise jer min nye top fra H&M, som jeg er totalt glad for. Nej, hvad siger jeg? Fra Monki. Ja, som jeg er rigtig glad for. Jeg har den også i blå. Men jeg kunne ikke få den i lyserød. Nej, jeg skal godt have den i lyserød. Den er så flot. Nå, ja. Men ved du hvad? Jeg synes bare, vi skal gå i gang. Nå, jeg har altså ikke pakket de her ting ud, vel? Så er jeg sådan, jeg kommer lige til sådan at pakke ud. Eller, ja. Yeah. Okay, jeg har købt nogle, og ja, yeah, sorry. Det her, det bliver et meget blandet genbrugshaul. Der kommer til at være noget fashion, noget køkkenudstyr, alt muligt, ikke? Fordi jeg har virkelig givet den gas. Nå, det første, jeg har købt, det er sådan en mormorkop her. Det er sådan en sød lille mormorkop. Jeg kom bare til at tænke på sådan min barndom og sådan noget. Det er bare, den er bare hygge. Og jeg elsker kopper. Jeg elsker kopper. Der skal bare være, den dag jeg flyttede hjemmefra, når jeg får råd til det, der skal bare være kopper everywhere. Vi snakker, der skal ikke være en eneste af de samme kopper. Det skal være alle forskellige farver, alt muligt. Og det var sådan en hyggelig lille kop, det her. Godt hvad I synes, den er grim, men jeg synes bare, den er sådan lidt, den er bare hyggelig. Den er bare hyggelig old school. Ja. Yeah. Så har jeg købt en til kop. Det kan jeg godt få ud af verden. Ja, den pakker vi også lige ud her, ikke? Og det er den her fætter, og jeg synes, den var så sød, og jeg kan godt lide det her grønne og det her blå, og jeg synes bare, den var så fin. Yeah, I loved it so much. Og begge kopper kostede en 5'er, så 10 kroner for to kopper. Wow, Julia. All about that math. Ja, yeah. Men jeg synes bare, den var cute og cool, og det er bare for en kop, altså. Ja, den kop. Jeg kan godt lide den. Ja. Mm-hmm. Nå, så har jeg købt et spil. Og jeg har købt det her spil, der hedder Spagsmager. Og det spillede jeg røv meget som barn. Og da jeg så det, jeg tænkte bare, hell fucking yeah. Og det koster kun en 5'er. Så tænkte jeg, Og det er helt nyt. Og nu prøver jeg lige at pakke det ud for jer her. Det er helt... Ej, for helvede! Nej! Røg alle korten ud. Ja, I kan lige se kortene her. Okay. Ja, det skulle jeg ikke have gjort. Nå. Jeg prøver lige at rydde det her op, og så... Ja. Fuck, mand. Lort. Pis og papir. Nå, men det der spil, det er sådan lidt ligesom sådan noget gæt og grimasser, og så skal man hygge sig, og... Ej, men det er bare rigtig sjovt spil. Det er sådan rigtig... Have fun, ikke? Altså, det... I like it so much. Jeg glæder mig til at spille det, når nogen gider at spille det med mig en dag. I don't know. Nå. Videre. Ja, så har jeg købt sådan en lille sød, hvad hedder det, ramme, hvor der står, welcome friends. Ja, og det er bare sådan, jeg tænkte sådan et eller andet, hvis man en dag flytter hjemmefra, eller et eller andet, have den på døren. Så synes bare, den var sød, også bare den er, jeg synes bare, den er så cute. Jeg kan bare rigtig godt lide den. Jeg synes bare, den er rigtig minimalistisk, old school. I really like it. Den er bare cool. Jeg kan godt lide den. Den er sød, den er flot. Ja, yeah. Bum. Det er meget crap. Ja, så det var fordi, jeg troede, jeg skulle til sådan en 20'er-fest, men det havde jeg så ikke råd til alligevel, så jeg købte sådan nogle her gamle hals, eller gamle, men jeg købte bare sådan nogle halskæder her, ikke? Så købte jeg sådan den her, sådan, jeg ved ikke lige, om det er noget, jeg kunne finde på at gå med nu. Ej, den er faktisk ret cool. Det er sådan en choker, ikke? Ja, og så købte jeg de her halskæder, sådan nogle perler, og den her. Og det er fordi, jeg troede, jeg skulle til sådan en Gatsby party. Jeg ved ikke, om I har hørt om det. Ja, der er på min alder. Mm-hmm. Over 18, I don't know. Men det er sådan en cool fest, hvor man, hvis I ser The Great Gatsby, så er det, at man klæder sig ud som dengang, og bare kommer og giver den gas og har det for grineren. Og den fest troede, jeg skulle til, men det kunne jeg ikke alligevel. Men jeg købte igen, brug bare nogle halskæder, hvis nu jeg skulle tage med, og skulle det være ret sejt at have en masse halskæder, ikke? Til sådan en temafest-agtigt. Men det må jeg tage på næste år, og tror jeg så godt, jeg kan bruge den her. Altså, det var sådan ret cool alligevel. Det var sgu godt, jeg købte den. Nå, ja, ja. Men ja, det var de her halskæder. Juhu! Nå ja, ja, men det var også... ja, nu pakker jeg lige alt det ud, jeg har købt. Men det her, det er også noget, som jeg troede, jeg skulle bruge til den der fest der.
så fandt jeg de her totalt sexy gloves, som man jo nu kan bruge, ikke? Sådan være sådan rigtig sexy as fuck, ikke? Så tager man lige de her handsker på, ikke? Og så tager man dem lige på, og så er man sådan en fræk dame, der lige sådan er lidt dirty og... men det er bare sådan, det er pisse fedt, hvis nu du skal til fest eller et eller andet, skal du ned og købe noget udklæde ned i din genbrug. Det gør jeg meget tit, hvis jeg skal sætte det, men nu skal jeg ikke sådan tit til sådan noget fest, halløj. Men det vil jeg gerne snart. I må gerne, nogen må gerne invitere mig til en eller anden fucking ved temafest. I'm coming. Hvis det er sådan noget Gatsby 20'er fest, det er jeg klar. Jeg har allerede halskæderne, jeg har allerede handskerne her, ikke? Så, ja, You know what I mean. No. Er vi nået i vejs ende allerede? Ja, det er vi sgu. Det er det bedste genbrugsfund. Ej, hvorfor vidste jeg ikke det først? Ej, det er helt glemt, ikke? Jeg har fundet den her flotte, og jeg mener den fucking flotte halskæde, ikke? Prøv lige at kigge på den her, ikke? Prøv at kigge på den. Kig på den. Ej, hvor den flot. Altså, der er sådan rigtig gudinde. Altså, jeg ser mig selv have en eller anden hvid kjole på, ikke? Og så den her flotte, flotte halskæde, ikke? Og alle kigger på mig, på den her halskæde. Jeg kommer ind, og jeg er bare sådan... Jeg kan lide, at den er så flot, og simpelthen så speciel, og jeg kan virkelig godt lide den. Og der er sådan lidt, der er sådan lidt viking over den. I don't know. Men jeg synes bare, den er mega cute og mega sød. I love it so much. Ej, den var også ret nice, den her. Ja, det var sådan lidt mit... genbrugshaul, og jeg er ked af, at der ikke kom sådan en try-on, ligesom der plejer med fashion og sådan noget. Men jeg er lazy i dag, og I love you guys out there. Ved ikke, om I kan se den her flotte halskæde, hvor flot den er. I think it's beautiful. Jeg laver kun sådan en try-on, når det er sådan noget fashion, og det kun er fashion, ikke? Fordi ellers så skal det være totalt sexet. Ja. Yeah. Nå, men hvad hedder det? I må have en fantastisk dag derude. Det her, det er faktisk årets sidste genbrugshaul. Der kommer nok en masse næste år, men jeg håber, at I kunne lide at se med i de her, genbrugshaul i løbet af det her år, fordi jeg synes, det er ret vildt at tænke på, at jeg har lavet 10 genbrugshaul-videoer i det her år. Og det er sådan lidt, what the fuck? Det synes jeg bare meget nice, at jeg har gjort det og sådan noget. Jeg er glad for, at I kan lide at se med i min genbrugshaul, det er nice og bum bum. Nedenunder, så skriv hvad for nogle videoer, I godt kunne tænke mig at lave næste år, eller et eller andet. Altså, det kunne være fucking hyggeligt. Kom med en masse idéer. Use that beautiful brain. I would love to hear what you feeling out there. What you feeling? Nå, men I må bare have det for lækkert. Jeg tror faktisk lige at tage den her halskede på, fordi hvor er den egentlig fra, den her halskede? Står der det? Ikita. Fanden er Ikita? I don't know. Nå, vi tager lige halskæden på her, fordi så kan I sådan... Så kommer jeg til at ligne sådan rigtig god ende. Ja. Se her, ikke? Hallo. Hvem er kommet? Det er jeg. Okay, relax. Ej, den skal være lidt længere op. Sådan der. Det er ret cool, det der, ikke? Så kommer man ind. I'm a cool girl. I'm a cool girl. Ja. Nå, okay. I kan godt høre, jeg er sådan et weirdo lige nu. Det er sådan, når jeg ikke har fået såret meget, eller spist meget, så kan jeg godt være sådan et crazy as fuck, ikke? I don't know. Nå, men... okay, men I må bare have en fantastisk dag derude. I love you guys out there. Vi ses i min næste video, og husk at give den her video en tommelfinger op, hvis I synes, det var nice. Vi ses. Farveler.